velkommen til Ruinmani. Vi sender direkte fra Bouvetøen her, som tilhører Norge. Skolen har fødselsdag på 100 år, og det vil vi selvfølgelig gerne fejre. Så vi har en masse dejlige gæster, og dem vil vi høre i dag. Men først lige vil vi høre, hvad der er sket i dag. Det, der er sket i dag, den store nyhed, er, at tranebær i Ny Guinea er steget med 2,5 kroner. Det er der nogen, der begynder som, men det er også fordi, vi ikke har et liv. Okay, de første gæster er de spillegale. Tak fordi man kom. Det var så lidt. Ja, spillegale, skal I lige introducere jer selv? Ja, det kan vi godt. Louis van Heimweg. Louis van Heimweg. Det er mig, der er Luna. Det er dig, der er Luna. Jeg kan godt lide at kalde ham Pelle. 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 Han sidder i Venegård for 28. Ja, du skal ikke kalde ham Pelle. Det er kun mig, der må. Det er helt fint med mig. Det er mig, der er Pelle. Okay. Nej, ham. Der er mig, der er Pelle. Det er ikke ham, det er Luna. Fint nok. I er her, fordi jeg har lavet en single. Ja! Jeg har lavet datiden. Nutid og datid. Det er toren. Det er toren, det er hans. Toren, etteren er datid og nutid. Ja. Ja, så I har ligesom gjort det, jeg flyttede rundt. Ja. Fint nok. Det er nogen, der vil sige. Den er nummer 5 i Danmark, men den er ikke i Singapore. Det er meget stort hit. Det er fedt. Kæmpe. Kæmpe hit Men i Singapore. De elsker det derovre. Hallo, det er jo fordi, vi har et koncept, at vi er kommet så højt. Ja, jeg Det har er, koncept. Ligesom ingen andre. han er nutid, og jeg er datid. Jeg er nutid på grund af mine smukke hår og penge Ja. og hatte. Jeg har pæne hatte. Og den fine og modetrøje. moderne modetrøje, der er for lille. Og man kan se på mig og på Midland, fordi jeg har en hætte. Hættearm. Og Doris. Jeg tror, Doris. Det er også mit instrument. Det er også et instrument. Ja. Så den bruger til at spille på, Ja. men du bruger den også til at drikke af. Nej, det kan jeg nogle gange. Ja. Kommer an på, hvad der er i. For eksempel Det sker og regnvand og sådan noget. Vi kan godt Nej, lide det er ikke Nutella. regnvand. Nutella kan vi godt. Der skal være farvestof i først. Farvestof. Det er der Så også i Nutella. Ja. Fint nok. Den her single, jeg lavede, den har jeg også lavet musikvideo til. Det er Ja, den er meget fed. god musikvideo. Den er god. Ja. Den synes jeg bare, vi skal se. Nå. Her kommer den nu. Ja. Musikvideoen for Nu sidder dansen. Kig, Pelle. Pelle. Pelle, kig.